Odderen er det største rovdyr, der lever ved vandet. Oddere er nataktive, men man kan være heldig at se dem tidligt om morgenen eller ved solnedgang. Oddere spiser mest fisk, men de spiser også insekter, frøer og fugle, og de er fantastisk dygtige jæger. Odderen har været meget tæt på at uddø her i landet. Tidligere var de meget eftertragtet på grund af den fine, tætte pels, og da odderens levesteder blev ødelagt, da man udrettede åløbene, gik det kraftigt ud over bestanden. En del oddere er også blevet fanget i fiskeruser, og oddere kan ikke lide at svømme under broer, så derfor er mange også blevet dræbt i trafikken, når de om natten forsøger at krydse vejene for at komme videre op i åen. Derfor har man i dag bygget små fortove under broerne, så odderne ikke længere behøver at komme op på vejen for at krydse den. I dag er bestanden af oddere heldigvis på vej op igen i Jylland, men der er fortsat ikke mange oddere på Sjælland og øerne.